Vi har om jordens dannelse og dens egenskaber, og ved hjælp af vores planche vil vi vise jer tegninger, tekst og smartcodes, hvor I kan skrive. Vi ser på jorden fra den geografiske, biologiske og kemiske side, og vi håber, I bliver meget klogere. Some people like to talk, but I'm into doing what I feel like doing when I'm inspired. So if we take a walk down the beach tonight,